Hej nørder, jeg har haft super travlt med at prøve at sætte den nye kanal op. Jeg har en hel masse ting klar til jer. Men jeg har simpelthen ikke haft tid. Jeg skulle samle op på Star Wars. Jeg skulle se alle 6 film her. Det er i morgen, der er premiere på den nye Star Wars, by the way. Hvis I ikke ved det, jeg har min lille Star Wars kalender her. Jeg har billetter til i morgen på premieren. Jeg har billetter til i overmorgen. Jeg har billetter til fredag. Jeg har billetter til lørdag. Jeg skal ind til Star Wars de næste mange dage. Men imens den gør det, så renderer der en masse film herhjemme på computeren her. Og så er der klar til en masse opdateringer med trailer, med film, med spil. En hel masse til jer, som jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer. Og så håber jeg bare, at I kommer til at nyde det. Så alle mine mednørder kan I have det rigtig godt. Få nu set Star Wars. Der kommer opdateringer direkte fra biffen i morgen. Jeg sender dem via iPad'en, mens jeg står derinde. Så hyg jer, og vi ses meget snart igen.